Rap, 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 rap. Nu er Eva en chimpanse. Hvordan ville I så reagere på, at der var nogen, der stjal jeres bananer? Nej. En hest. Fuck, hvor er du grim. Ja. Nu er vi ude og nyde det gode vejr. Det er fandme vildt. Og vi sat med udenfor. Nej, kan I se den? Det er nok ikke. Jo, der. Det er et sval. Jeg har fundet noget yderst fascinerende. Det er et træ. Hvad satan, der skulle flere træer. Ja. Det er godt, vi hygger os. Hvad fanden laver den der? Der er mange myg. Eller hvad fanden er det? Nå. Nu går vi indenfor igen. En hest. 2 hest. 3 hest. 4. Fuck, du er grim. Hold kæft, de larmer. Er du sød og tige stille? Nå. Ja, det ville de så. Nu er jeg undrer mig over. Hvorfor er der en dør der? Jeg har fundet en svale. Nå, den gad ikke finde mig. Det er nogle underlige dykke.